Hvad så alle sammen, og velkommen til den her video, hvor vi skal lave sådan en skilleskole, ligesom Armin gjorde. Vi skal bruge den her bold. Europabolden fra 2016. Lad os bare komme i gang. Vi starter med et helt normalt roulette. Det er bare, hvor du gør sådan der, og så sådan der, imens du løber. Og det ser sådan her ud. Du kan også lave en skudfinde. Og den kan Oscar lige lave. Og han er her, den lille søde dreng. Vand lige. Hej! Niklas er her selvfølgelig også. Okay. Det var lidt dumt, bare lige to hans. Og så kører man bare videre. Ja, det kan man også gøre. Altså, der er to forskellige slags skudfinde. Hvis vi hører nogle små børn, der skriger, så er det fordi, jeg er på skole. Der er sådan to forskellige slags skudfinde. Den, som Oscar lige lavede, den her. Og så er der den her, hvor man bare gør sådan. Massi, du ved godt, jeg filmer ikke dit hoved, jeg filmer bolden. Ja. Men hvor man gør sådan der. Og så bare stopper lidt inden. Og så bare dribler videre. Ja. Og Oscar, vi skal lige bruge Oscar som forsvar her. For lige at demonstrere, hvordan man kan snyde en. Det kan man lige. Og så ligesom Armin, så laver vi også sådan et skill, som han vist kaldt hælen. Hvor man går hen til ens modstander, sparker bolden ind. Man bruger hælen til at prøv lige kig. Den ind i Nej. den anden hæl. Altså man gør sådan her. Det er sådan lidt ligesom roulette. Og husk, den her video, den er sponsoret af Adidas. Også derfor Oscar har Adidas på. Ja. Også derfor vi bruger en Adidas bold. Og nu skal vi lige se, hvor hårdt man kan trylle en lille dreng med. Fuck. Vi får lige igen. Ja, det er ikke sådan, man gør. Så hårdt kan man trylle en lille dreng med en finte. Så kan man også kombinere nogle af skillsene. Som en skudfinte først, og så en roulette. Det passer rigtig godt sammen. Så hvis vi lige får Oscar på målet. Yep. Så går jeg lige over til Oscar. Sådan der. Så kan man drible sådan her. Skudfinte. Lige snyde målmanden, så roulette. Og så fyre. Prøv lige at gøre det, Massi. Hvor du lige gør det. Vent. Den skal lige lidt længere væk. Ja. Sådan, så starter du derhenne. Så hårdt kan man trylle en lille dreng, når man kombinerer skills. Og nu skal vi også lige have Oscar til at lave nogle rouletter. Det er han nemlig vildt til. Også kig. Ja. Roulette-tid. Prøv lige at se den her måde, han gør det på. Han er sådan lidt ligesom en lille Ibra. Ibrahimovic. Yes. Han bliver helt sikkert den nye Messi. Jeg kan allerede lave 1 milliard. Den sad. Og så er meget bedre end de der små børns der hår. Og nu skal vi også lige have nogle vilde skud. God mål, og så bagefter. God mål, og så bagefter. Ringmål. Ja, nej. God mål først, og bagefter gode overlægger. Og det kan godt være, at der kommer nogle fails. Man skal altid lige lave det, der hedder en raharfinte. Den har vi glemt. Raharfinten. Det er, hvor du... Den er inspireret af en af vores gode venner fra lang tid siden. Der hedder rahar. Det er, hvor man skal løsne sin sko lidt, sådan at den nemt kan flyve af. Man løber hen mod bolden, og når man skyder, så flyver ens sko af. Og forbi. Og de er sponsoreret af Nike. Så kigger modstanderen nemlig på skoen.
Men, Må sige, jeg laver lige et godt mål. Hold lige kameraet. mens man lige ruller ham. Nu holder Massi lige kameraet. Ja. Massi, jeg laver lige stille. Jeg skal lige se, hvor jeg rammer. Op i venstre. Ja. Op i venstre, hvis I ikke hører det. Men det var så ikke der, hvor jeg ville ramme. Den var inde. Jeg prøver lige en gang til. Og så har vi lige lidt jonglershow fra Oscar. Okay her. Okay her. Jeg slog faktisk min rekord. Han slog sin rekord. Det var lidt dårligt min rekord før, men det var 9. og jeg fik lige 11. Okay, du ved godt, min rekord var også. Kom ind i front. Vi har Niklas her. Han ruller lige nu. Op i højre. Vi kan altså kun se et hoved. Op i højre. Altså det der, det var nok mere nede i højre, men fuck nu var det. Det var et mål. Okay, vi prøver lige en gang til. Og bagefter så skal Oscar altså stå med kameraet. Og så vil jeg stå på mål. Hvad skal du? Jeg tror, vi prøver ned i venstre. Ned i venstre. Ja. Og Oscar kan slet ikke høre det. Okay, er du klar? Det var han så. Så skal jeg stå nu. Ja. Hør dig. Og så skal Oscar stå med kameraet. Og så skal jeg rulle lidt skills. Okay, du skal også ikke filme så ringe. Nu er du nødt til at filme godt. Ja. Du behøver ikke lave det. Ja! Allerede nogle vilde skills. Det er sådan, man ruller en mand med et hæl. Hvilket faktisk overlægger. Hvad siger du, skal vi faktisk også med ham om et andet trick. Hvad siger vi skal lige... Først. Nej, for helvede. Okay, så kom. Først. Altså, der er to. Man kan også lave husmandsfinden, hvor man gør sådan her. Det gør Messi lige på mig, og jeg gør mig dårlig. Så er der også den her. Her skal vi også lige rulle den ikke. Og Messi, nu skal du prøve at lave Nelle på mig, hvor du gør det der. Altså det der, sådan. Og så skal du lave Nelle på mig. Fuck, hvor er det der ringen, mand. Jeg ramte ikke engang Nelle, og jeg stod sådan her. Ej, det var faktisk Så får vi også lige en roulette fra Messi. Det var tulle. Messi, nu skal vi ramme overlægger, og det er på det der mål der nu. Jeg starter. Vi skifter til at ramme. Vi skifter til at ramme overlægger alle tre. Jeg starter. Vi har Niklas, der skal ramme overlæggeren. Og han missede sgu. Grib bold. Og han sagde, at han helst vil have den ren med hjem. Det var sgu ikke godt, du. Og Nicky, han fyrer lige nogle skills af. Jeg prøver lige en gang til. Jeg zoomer. Det giver held. Det gjorde det så ikke. Hvad siger du der? Nej, det er meget fast. Okay, ved du hvorfor du... Hva? Ja, okay, ved du hvorfor du slog mig til rekord? Det er fordi, at det er den her bold. Ja, det er fordi, det er den der gode bold her. Har vi set det? Tag det på. Du får 2 forsøg. 2 forsøg!
Vi fik også 2 forsøg. Det kan jeg mærke, der kommer. Sgu da ikke dig. Nicky, det er sgu ikke dig. Jo, det er. Nej. Er det ikke? Nej, det er Oscar. Oscar lavede lige en rar finte. Behind the scenes. Oscar kan lige skyde. Fantastisk dårligt. Nå, så skal Oskimanden lige holde. Så er det mig. Så er det mig. Se. Nej, det er mig, Mads. Det er sgu da mig. Nej, jeg skal prøve en gang til, fordi jeg ramte ikke der. Fucking lad se. Oscar ramte sgu da heller ikke. Jeg ramte det heller ikke. Nå, okay. Det var Ja. det første forsøg. Ja, det der er det fjerde, det gør det. Nej, det er den anden, det der. Ja. Det er det sgu da. Vi talte fra den der gang, hvor du sagde, at man skulle prøve 2 gange. Han er lidt kukamæssig der. Nu stopper du. Vi er ikke på det der lort, der er med. Han skal bare ramme derfra. Nej, det er call out challenge nu. Og jeg skal bagefter, når jeg lige har skåret. Okay. Eller når den der vinder. Sådan. Perfekt sat alligevel. Altså, det har været et godt straffespark. Men det er desværre ikke straffe. Det er du bare gang. Er det dig igen? Ja. Og så er det mig, eller hvad? 2 gange? Ja. Eller hvad? Og så er det mig. Okay. Sådan kan det ikke. Og vi laver en Neymar-ting. Det der, det er sådan, ham der, Billy, han gør fra F20. Godt. Det var Neymar. Nu skal Mads holde. Undskyld, hvis det her er en lidt lang video, men hvis I er kommet hertil, så skriv hashtag Nicky er sej i kommentarerne. Hvis jeg rammer, så skal vi skrive. Ja. Kom vi i gang nu? Nu skal I skrive Nicky er en taber. Ej. Nej. Han har stadig et Hvis forsøg jeg nu. rammer anden gang, så skal I skrive det. Men hvis jeg rammer nu, så skal I skrive, at jeg er rigtig sej. Okay? Ja. Jeg rammer nu. Det gjorde han ikke. Men Nicky han er sgu stadigvæk sej. Så bare bliv ved med at skrive Nicky er sej ned i kommentarerne. Jeg er sej 100 gange. Ja, mindst. Nicky er sej! Også når Nicky er sej 100 gange. Er det ikke rigtigt, Nicky? Du er sej. Jo. Det er du. Så har vi Oscar her. Og han fyrer den langt forbi. Og efter Oscar han lige er skudt her, så går vi over til call out. Pinden. Og så bagefter det, så er videoen slut. Fordi så er videoen lang nok. Ja. Og taberen i call out skal plukkes i røven. Jeg vil starte i taberen. Nej, jeg mangler lige mit sidste forsøg. Taberen i call out skal plukkes i røven. Ja. Nu skal vi også plukkes i røven. Og her. Altså Oscar vandt bare den der. Skyd i call out. Anden. Så lige kameraet. Det skal stå. Fuck, mand. Okay. Jeg vil skyde ned i venstre. Han skyder ned i venstre. Jeg tror, Han laver det lige om. Nej, ja. Jeg laver den om til ned i højre. Nede i højre. Kom nu, Massi! man har 2 forsøg hver. Så 3. Nicky! Nicky, man har 1. Nej, sgu da. Så er der sgu da ingen, der rammer. Man har 2. Okay, så 2. Jamen, Nicky, man skifter hele tiden. Hold nu kæft. Op i venstre. Jeg siger det bare, jeg kan ikke høre en bræk her. Op i venstre. Den sad.